Hjertelig velkommen til min blog 50 dage 50, 50 dage. Jeg sagde alle sammen, velkommen til min blog nummer 50. Så det, vi har tænkt os at lave, det er at ryge noget vandpipetter. Så lad os komme i gang her. Så nu får I se. Hjertelig velkommen tilbage. Så kan vi se her, så er kunden klar her. Og så skal vi bare ryge. Som sagt, altid er masser af skyer, så sådan er det. Som altid, røgring, det er det bedste, man kan lave jo. Det er den bedste kanal, som I kan finde her. Alt om det, hvis I vil, så kan vi tage et spil på kameraen her, som ligger der. Hvis du er noget frisk på en bagammerspil, skriv bare til. Alt er åbne for jer, så sådan er det jo. Så tager vi lige et tur, og så er det lige videoen herfra. Tak fordi I så med. Abonner gerne hernede under. Og så subscribe lige her. Og ikke med det, del det med vennerne på Facebook og så alt muligt andre sociale medier jo. Så lad os blive større familie. Jo større vi bliver, jo mere sjov kommer du på lavet. Og en ting jeg vil sige, jeg vil lige afsløre for dag 49, ved hvor jeg skulle hen. Og det jeg skal tage til, det bliver i Istanbul. Så glæder jeg til Istanbul. Bio, Mio, alt muligt. Istanbul vlog forever. Så det var alt for i dag. Jeg håber vi ses igen i morgen, eller også i morgen, men vi skal lige have uploadet nogle vlog herfra. Vi skal komme op på 100 vlogs her. Så 100 vlogs stoler vi meget gerne på. Vi vil helst gerne op til de 365 dage, som der er i et år. Hvis det skulle, så er det 366. Så hvis det står det skulle over 366 dage, jalla, fuck af, vi ses. Hej. Hej. Sensu, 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 sensu